Så har vi Momo inden, og vi skal prøve at kigge på hende. Hun er jo så en Golden Doodle F1, mellemstørrelse og en voksen hund. Og det vi skal, det er, at vi skal kigge lidt på hendes pels. Nu er jeg så heldig, kan man sige, at vores hunde herude, at de er jo færdige i de her omgivelser, hvor der er meget sandstøv i jorden. Og det vil sige, at det sandet sætter sig fast i den døde pels. Så det vil sige, at den bliver faktisk farvet. Som man kan se her, så er hun altså helt lys nede i bunden, der hvor kroppen ligesom formår selv at holde pelsen ren. Men man kan også se, hvis man kigger, at det lyse, det er altså de levende hår. Og deroppe, hvor det er grå, det er der, hvor der sidder døde hår. Nu prøver jeg at redde lidt i det her og løsne det lidt op. Det kan godt være, at man skulle bruge en karte først, men bruger vi lige kammen her fra starten af. Og som jeg allerede kan se, så får jeg altså noget af her. Og det, jeg får af, det er altså underuld. Og det er derfor, at vi skal hjælpe hunden med at komme af med underulden, så den kan komme af med skidtet. Og man kan altså tage det meste af det, eller ikke det meste af det, men i hvert fald kan man starte med at tage noget af det med kammen. Og I kan se, at det sidder her, og man kan også godt se, hvor beskidt det er. Så det er altså kun døde hår, som holder på skidt. De levende hår, de afskyr selv skidtet i løbet af kort tid. Men mindre pelsen er, lad os sige, mere end 10 cm lang, så kan den simpelthen ikke selv ligesom skubbe skidtet af. Så det vil sige, at nede i hårsækken, der er der noget væske, som ligesom bliver skubbet op af håret. Men hvis håret er alt for langt, så kan den selvfølgelig have svært ved at skubbe det helt af. Men det kræver så også, at hunden får rigelig mængde af fiskeolie så for at hjælpe med den proces. Men når man sådan ligesom har redt et område igennem, I kan nok allerede se, at det bliver lysere her. Og det gør det simpelthen, fordi jeg får fjernet de døde hår, altså den døde underuld i det her tilfælde, som holder på skidtet. Og det sidder her. Det kan godt være, det ikke ligner meget, men det er faktisk ret kompakt. Men man kan sige, at det var sådan lige, hvad jeg kunne få af på det her sted med min kam. Slutter altså med at lægge kammen vandret ned på huden, og så skulle man kunne køre igennem på den måde. Og det kniver lidt endnu, så den tager. Jeg tager lige et par gange mere. Det er mest lige her i yderkanterne, her hvor jeg har ret. Der går det rimelig godt. Så prøver jeg at tage min nye universalkam, som vi kalder den, og prøver at køre igennem på samme sted her. Og som I kan se herude fra enden, så får jeg altså noget mere af på denne her måde. Og det bliver jeg ved med at gøre, indtil der ikke kommer mere. Nu er det selvfølgelig et lille bitte område at sidde og gøre det på. Og hunden her, den er også klippet. Den er jo ikke fuld pels. I kan se her, at Mumbis pels, den er måske 5 cm lang, og den kan godt blive 10 cm lang. Men som I måske kan se, så bliver hun altså ret lys på det her sted efterhånden, som vi får fjernet pelsen. Den døde pels. Men der sidder stadigvæk masser af død pels hernede i, så der skal altså reddes igennem rigtig længe med universalkammen for at fjerne alt sammen. Og jeg kan blive ved, og jeg kan blive ved. Nu er det jo altså et lille område at sidde og køre på hele tiden, og hunden bliver sikkert også lidt træt af det. Men reddet igennem på alle leder, men gør det på hele hunden. Og som I kan se her, så er der altså masser, selvom kammen har sagt, at der ikke var mere at komme efter, så er der masser at komme efter. Jeg vil nok sige, at som jeg også siger med labradoodlerne, så har den altså et dækhår i hver hårsæk, og så kan den have en 2-10 underuldshår, alt efter hvilken hund det er. Og den sådan en som hende her, som Momo, hun har rigtig meget underuld, så hun har nok 10. Og det vil sige, at når jeg er færdig, så skulle jeg ligesom kunne mærke, at så er der flere af de der lidt kraftige hår tilbage, og så har jeg fjernet alt det der tynde indenunder, som i øvrigt er forfærdeligt varmt. Og hundene, de render også og klør sig hele tiden for tiden. Og det er altså ikke, fordi de hverken har lopper eller allergi eller noget andet. Det er simpelthen, fordi de er fyldt med død hår. Se lige, hvor meget jeg fik af, efter at jeg havde brugt kammen. Og jeg er ikke færdig endnu. Så det er bare resten af hunden, der skal have en tur.